2 timers uden musik. Total David Goggins mode. Ja, der følte jeg mig som David Goggins. Helt i starten, der var jeg sådan ked af det over, at jeg ikke kunne gå konkurrencerne. Fordi det var seriøst den første konkurrence for hele sæsonen. Så jeg var rigtig ked af det over, at jeg ikke kunne gå konkurrencerne. Men så efter en dag eller to, så var jeg sådan, okay, fuck det her. Jeg kan træne på en eller anden måde. Jeg kan stadig godt træne. Så det første træningspas, jeg havde, det var, at jeg stod og stagede indendørs på en stagemaskine i 2 timer, uden musik, uden Netflix, bare stod og kiggede i væggen. Fordi der var jeg sådan, nu skal jeg træne mig selv mentalt. Og det holdt jeg faktisk i ret lang tid, hvor jeg kunne ikke særlig meget. Jeg kunne stå og stage på en stagemaskine, bare stå, og så kunne jeg efterhånden, begynde at ro på en romaskine, bare uden at bøje mine ben. Og så kunne jeg ellipsemaskinen, der kunne jeg godt sådan bøje benet lidt, og jeg kunne træne styrke. Så i sådan 14 dage, eller 10-14 dage, der trænede jeg totalt 4 timer indendørs, enten på stagemaskine, ellipsemaskine eller romaskine. Så der var jeg ret locked in, vil jeg sige.